Fuck, man. Nice. Hvad, jeg skal bygge noget fedt, mand. Den skal være... Nej! Ja! Mathias, din idiot! Fucking, hey, måske overlever jeg. Lille minimum. Vi overlever, vi lander i sådan en livboks. Overlev. Yeah! Fuck, min controls fucker op, mand. Fucking god! Når jeg trykker... Nå, det er fordi, jeg havde den forkert. Fuck, man, hvor nederen. Hvad er neon? Nu er det med at bygge igen. Hvad? Fuck dig! Kom med, Mathias! Isbil! Is! Fuck, hvad er isbil? Hey, må jeg også godt få en is? Du holder bare kæft, knæk. Okay. Så, nu henter jeg Paul. Så, Paul er her. Min isbil! Hvad har du gjort dit Paul. Skal du have fræbe, knæk? Møgdyr. Skal du have fræbe? Hvad? Satan. Kom her, dit fucked up møgdyr. Du Så, tog mit... henter Jens. Han er også meget god. Ved du hvad, Mathias? Folk kan tage mit liv og tage min sjæl og alt andet. Men der er Du kan ingen, ikke have min is. men der er fandme ingen, der rører min isbil. Det var faktisk min. Næh. Jeg så den først. Koman. Fuck. Nikolaj, har du autosniper? Nej, jeg har den der, jeg gider ikke auto. Fuck. Boom! Nej, fuck! Fedy. Fuck! Du skal fandme kalde mig noget tyk dyr, dit endnu fede dyr. Okay, no-scope. BAM! Får mig aldrig. Sut det her, mand. Yeah. Hvad camper du? Hey. Wow, man, det var godt ramt. Kom med dig. Hvor fanden er du? Boom! Sikker på, du camper? Gjorde så? Fuck mig nu. Prøv det der. Whoop! Fuck. Det var godt. Okay, no-scope. Vi går efter no-scope. Fuck, man. Hop nu. Vi går efter et til no-scope. Lad nu for satan! Du kunne lade min pistol med. Det gør det der. Bam! Pis. Men boom! Med en fucking... Ej! Det kan jeg lige... Jeg nakker det selv med dit liv der. Det kan jeg lige love dig for, det idiot det der. Bam! Fuck, man. Liv? Nej, jeg har det, så det er det andet. Ned fra mit spawn, din ko. Nu der, jeg nakker det så groft. Jeg er så langt fremme, jeg kan være, altså. Hvad er simpelthen så fucking... Fuck, man, det går godt, det her. Yes, man. Endelig. Prøv lige at tjekke skrueren. Ja, hvad så? Bare skriv for spawnen, når jeg spawner. Ja, helt af. Jeg er stuck. Time out. Ja, jeg er unstuck nu, bare rolig. Bam. Nå, okay, det virker så ikke så godt. Bam. Okay, det virker så heller ikke så godt. Nej. Der er noget gratis. Hop nu for satan. Boo. Okay. Jeg ser lige, om jeg kan få dig en no-scope. Fuck, men jeg ramte den blok lige ved siden af dig, mand. Ja. Lige nu kan jeg godt bruge autosniper. Kommer alle steder, bortset fra lige der, hvor jeg står. Det ved jeg godt. Det er sut det her, mand. Prøv lige at se, om jeg kan få dig en no-scope. Ja, no-scope, hvad fanden det hedder? Escape. No-scape. Det kan jeg så lige fortælle dig, det hedder det ikke. No-scape. No-scope. Fuck, det kører, hva'? Ja. Ja, det gjorde det faktisk. Ej.
Åh. Bam! Jeg er julemand. Bam! Åh, fuck. Ja, det gjorde det sgu. Synes du det købte dig? Er du i spawn af? Jeg ved godt, man kan gå rundt om det der klip, du gemte der bagved, ikke også? Nej. Kom nu her! Kom nu Ja, her! Fuck, du er dum, mand. Skal du kalde mig for dum? Ja, må jeg ikke det? Det plejer jeg altid må. Ah. Din mor, hun synes også, det er pænt. Der. Du kan selv det. Hvis... Jeg synes, det gav mig godt. Synes du det godt, at du får en? Det ved jeg ikke. En sejn. Alalala. Jeg er sej, jeg er stærkere end dig! Okay, det virker så ikke det der. Så er det dig. Jeg er en bolddej. Det virker så ikke. Okay, nu bruger jeg det, som alle dem i krig har brugt i al den tid, hvor de valgte sniperne skulle have været ude Hvor dejligt. i min familie. Sniper faggot! Hvor er du? Det ved jeg ikke, men jeg er sniper faggot. Der. Yeah, jeg er lige der. Jeg vil lige se, om jeg kan få dig med en håndpistol. Det gør du bare! Og var det ramte jeg ikke lige nederne. Ramte slet ikke. Jeg gjorde... Boom! Jeg kan bare Ja, det gik godt. Hvad sagde jeg? Nej, på faggot.